Lars, så har der været pressemøde, hvor han selv er nyhedsbestemt. Ja. Kan du sige det? Jamen, det er jo et andet tiltag, for det ligner jo bare en almindelig avis, men det er det ikke. Det er en kommunikationsting, som er baseret på legender, vandrehistorier og de skøre vinkler fra Sorø, Slagelse og Kalundborg, Sjællands Vestkyst, som vi har fanget fra de lokale, fra turistforeninger, fra borgerforeninger, og blandt andet også med vores kæregarde Husarkorps, som går forbi her, som vi er meget bæret over her i området. Og det udkommer i 100.000 eksemplarer? 100.000 eksemplarer, hvilket er større end BT på en weekendoplæg, skulle jeg til at sige. Og er tilgængeligt 200 forskellige steder i hele destinationen. Tankstationer, biblioteker, købmandsforretninger, supermarkeder og selvfølgelig på de kulturelle steder. Og når de 100.000 er delt ud, kommer der så en dobbelt? Hvis vi kan nå igennem 100.000 i år, altså vi går i gang med at lave med at søge historie til den nye vis nu, og der vil vi i det nærmeste uge gå ud og invitere igen lokale og borgere til at komme med idéer til skøre og anderledes historier. Det vil sige, det hele handler jo om, at vi kan se på statistikkerne, at selvom der kommer flere og flere turister til området, både til Sorø, Slagelse og Kalundborg, så foretrækker mange af turisterne at holde sig væk fra byerne. De tager ud i naturen og slapper af. Så hele formålet med den her, det er at inspirere de her turister til at komme ind i byerne, til at opleve museerne, Sorø Kunstmuseum, Sorø Museum, Kalundborg Museum, Slagelse Museum, og til at bruge flere penge i hans liv. Tak for din tid. Tak skal du have.